my soul. I can't have no other man. Today was loving day. This loss was easy to pray. I don't know why it didn't feel okay. I'm standing bored if it don't work my way. Fik jeg lyst til at komme ud med det og gøre det. Altså, komme ud med de ting jeg havde gennem musikken og få det ud ved hjælp af et band, så der kom noget mere power på. Helikopter, det lyder fedt med helikopter, og så bliver det bare til helikopter. Jeg tror det var Sofus eller og mig der havde snakket sammen om ikke det kunne være fedt bare at spille noget musik efter skole, og så fandt vi ud af Sebastian og Jeppe fra vores klasse, de også spillede musik, men de ville gerne være med. Til at starte med, så var det bare sådan et samspil, og så blev det egentlig mere eller mindre til et rigtigt band. Mikkel, vores forsanger, han startede bandet, og i løbet af 2.-3.G eller sådan noget, så blev det lidt mere seriøst. Mikkel, han fik skabt os nogle kontakter, og spillede rigtig meget på selve gymnasiet. De havde en masse fede koncerter og sådan noget, man kunne melde sig til. Det var egentlig sådan, vi startede. Vi startede bare sådan noget gymnasieband, der rigtig fedt til. Jamen, jeg kan rigtig godt lide den første sang, vi skrev, der hedder Atmosphere, fordi at det er simpelthen den sang, hvor jeg synes, at der er mest, man er den, der spiller på teknisk højt niveau. Altså, der er rigtig mange små ting, som vi har tænkt over, og som vi har sat ind, og som er meget unikt for den her sang. Atmosphere, den er bare fed. Jeg ved, at Mikkel, han er forsanger. Han er rigtig inspireret af Arctic Monkeys, blandt andet. Det er en af de gode bandet, synes jeg. Vi har alle sammen været vores charme. Hvor man kan lide den ene form for musikstil, og nazisten, han kan i hvert fald lide en anden stil. Mikkel, han kan godt lide det sådan en blanding mellem pop-rock og så rigtig meget vildt. Det er også meget forskelligt faktisk. Jeg hører rigtig meget rap, og det er jo ikke det, vi spiller, så det har nok ikke haft nogen indflydelse. Jeg tror ikke, man kan snakke om, at der er nogen, der sådan inspirerer os til at skrive vores musik. Selvfølgelig så kommer vi alle sammen med sådan små idéer og input, som vi måske er blevet inspireret af et eller andet sted. Men der er ikke sådan en eller anden band, vi siger, hey, det er fedt, lad os lave noget der minder om det her. Now good night and travel well. Den sang, vi er mest stolte af, det er nok den, der hedder This Town. Og der er det, vi er også rimelig enige om i bandet. Da den kom på SoundCloud, så ligesom den, at det er den, vi har fået bedst respons på i hvert fald. Så det er nok det. Da vi sendte den ud, der havde vi ikke rigtig noget sådan. Vi har ikke noget overblik over, eller nogen idé om, hvordan det kunne gå med den. Det er den, der har fået bedst respons, det er nok derfor, vi er mest stolte af det.
jeg synes, det gik virkelig godt. Det var virkelig altså en fed scene, og det var også ret fedt publikum. Ja, vores ambitioner med bandet, det er, de er nok ikke så store. Altså, vi vil gerne ud og, og spille nogle koncerter, men vi vil bare have det sjovt. Altså, jeg ser ikke helikopter som vores altså, nye fremtid i livet. Det gør vi heller ikke. Men jeg tror godt, at sådan... At hvis det er, så kan vi tjene en lille smule penge på at spille nogle koncerter. Det kommer ind på, hvor meget succes vi får. Altså, hvis, det kan godt være, at det bare er hyggebane om 10 år. Det kan også være, at vi slet ikke er sammen, hvis det går et kæmpe sted for os. Men selvfølgelig håber man, at man ender et sted på, at det tager fart. Despite the sparkle in populace, she knows that you're not exactly chaser for those long selfie breaks of that zigzag mold that she claims. Nej, vi vil bare altså hygge os så længe vi kan med det. Det er bare en hobby, som er lignende. Ja, skål! She knows this is just an illusion, and she excuses to admit the crumbly sum. With a dreamy sober up, she makes a condom move with a double Wrigley's bubble gum.